Havet lå stille den morgen, som om det lyttede. Togen bevægede sig langsomt ind over den lille kystby, krøb ind mellem husene, dæmpede lydene og gjorde verden mindre. Den var en del af hverdagen, lige så konstant som vinden og lugten af salt i luften. Folk talte lavt her. De stillede ikke mange spørgsmål. Og de huskede kun det, de kunne leve med. På politistationen, et lavt murstenshus med afskallet maling og vinduer, der aldrig helt lukkede Mellem tæt, dem lå mapper. sad 2 efterforskere over for hinanden ved et bord, der havde set bedre dage. Gamle mapper. Gule i kanterne. Nogle var markeret med rød kuglepen, andre med falmede klistermærker. De fleste bar det samme ord på forsiden. Afsluttet. Ingen af dem sagde noget i flere minutter. Den kvindelige efterforsker Anna Møller bladrede langsomt i en af mapperne. Hver bevægelse var bevidst, næsten forsigtig, som om hun var bange for at forstyrre noget, der havde sovet i årevis. Hun var tugtrediv, men hendes blik bar en ro, som ofte først kom med alderen. Hun havde lært at lytte mere, end hun talte, og hun havde lært, at sandheden sjældent råbte. Over for hende sad hendes kollega Henrik Sørensen. 39 år. En mand, der kendte denne by bedre end de fleste. Han havde set den forandre sig langsomt, næsten umærkeligt, mens han selv blev en del af dens mønstre. Han havde været med, da mange af disse sager blev lukket. Ikke altid fordi de var løst, men fordi ingen længere ønskede svar. Anna stoppede ved et bestemt dokument. Hun læste det igen. Og igen. Noget passede ikke. Det var ikke noget stort. Ikke en dramatisk fejl. Bare et tidspunkt. Et vidneudsagn. En detalje, der var blevet noteret, og derefter ignoreret. Hun løftede blikket. Denne sag, sagde hun lavt. Den blev lukket for hurtigt. Henrik lænede sig tilbage i stolen. Han sagde ikke straks noget. Han kendte sagen. Det gjorde han. Eller han troede, han gjorde det. Udenfor begyndte togen langsomt at lette. Men inde på stationen var noget netop blevet åbnet igen. Et gammelt mord. Og en sandhed byen aldrig helt havde begravet. Arkivrummet lå i kælderen, hvor luften altid var lidt koldere, og lyset aldrig helt rakte ind i hjørnerne. Hylderne var fyldt med mapper, sirligt ordnet efter årstal, men støvet afslørede, hvilke sager ingen længere rørte ved. Anna stod foran en reol mærket 2009-2012. Hun trak mappen ud med et forsigtigt ryk. Sagen om Lars Holm, sagde hun. Dræbt i november 2010. Henrik nikkede langsomt. Fisker. Egentlig. Fundet i sit hus nær havnen. Dødsårsag? Slag mod hovedet. Ingen tegn på indbrud.
Ingen vidner. Anna lagde mappen på bordet og åbnede den. Fotografierne var sort-hvide kopier. Et lille hus. Et køkken. Et gulv med mørke pletter, der engang havde været blod. Han blev fundet af naboen, sagde hun. En kvinde. Hun hørte intet usædvanligt den aften. Henrik pegede på en side. Der var en mistænkt. En bekendt. En mand, han skyldte penge. Ja, sagde Anna. Men ingen beviser. Og alligevel blev sagen lukket. Henrik så væk et øjeblik. Der var pres. Familien ville have ro. Byen ville videre. Anna læste videre. Hendes fingre stoppede ved et vidneudsagen. Her, sagde hun. En anden nabo. En mand, der gik tur med sin hund. Han nævnte lys i huset efter midnat. Henrik lænede sig frem. Dødstidspunktet var sat til før midnat. Præcis, sagde Anna. Men hans udsagn blev ikke fulgt op. Der opstod en stilhed mellem dem. Tror du, vi tog fejl? Spurgte Henrik til sidst. Anna lukkede mappen langsomt. Jeg tror, vi ikke stillede nok spørgsmål. Henrik trak vejret dybt. Han kendte følelsen. Den langsomme erkendelse af, at noget var blevet overset. Ikke af ond vilje, men af træthed. Af rutine. Hvis vi genåbner sagen, sagde han, jamen vil det skabe uro. Sandheden gør ofte det, svarede Anna. Hun samlede mappen op igen. Men hvis vi ikke gør det, forbliver han bare endnu et navn i arkivet. Henrik nikkede. Beslutningen var truffet, uden at de behøvede at sige det højt. Udenfor slog en bølge mod molen. Lyden nåede helt ned i kælderen. Et gammelt ekko. De begyndte tidligt næste morgen. Byen var stadig halvt sovende, da Anna og Henrik kørte langs kystvejen. Havet lå mørkt og tungt, og muggerne kredsede lavt, som om de ventede på noget. Anna sad med sagen åbnet i skødet, mens bilen bevægede sig langsomt fremad. Hvis dødstidspunktet var forkert, sagde hun roligt, så falder hele tidslinjen fra hinanden. Henrik holdt blikket på vejen. Retsmedicineren fastsatte dødstidspunktet til mellem kl. 22 og 23. Men vidnet med blev aldrig så lys i huset nærmere. Efter midnat, Henrik nikkede. Anna. Han blev betragtet som upålidelig. Havde drukket den aften. Det udelukker ikke, at han så noget, svarede Anna. De parkerede foran et lavt hus med falmet blå maling. En lille have vendte ud mod havet, hegnet var skævt, og vinden fik en løs planke til at slå mod træværket, sagde Henrik. Naboen. Kvinden, der åbnede døren, var ældre nu. Hendes hår var gråt, hendes skuldre mere bøjet. Men hendes øjne var stadig vågne, da hun så dem. Jeg vidste, I ville komme igen, sagde hun, før de nåede at præsentere sig. Hun hed Ingrid Holm.
Ingen relation til offeret, trods efternavnet. Hun lod dem komme ind i stuen, hvor gardinerne altid var trukket halvt for. Jeg sagde alt, hvad jeg vidste dengang, sagde hun og satte sig langsomt. Der var stille den aften. Kan de huske noget andet? Spurgte Anna. Noget, der virkede ubetydeligt dengang. Ingrid tøvede. Hun så mod vinduet. Der var lys. Men ikke sent. Jeg gik i seng ved Elev. Så de Lars den dag? Spurgte Henrik. Ja! Om eftermiddagen. Han virkede træt. Bekymret. Talte han med nogen? Spurgte Anna. Ingrid rystede på hovedet. Ikke som jeg så. De takkede hende og gik videre. Den næste adresse lå tættere på havnen. Manden med hunden, Mikkel Jensen, boede stadig der. Hans ryg var krum, hans hænder ro. Jeg sagde sandheden, sagde han, før de overhovedet spurgte. Jeg gik tur med hunden. Klokken var over 12. Var de alene? Spurgte Anna. Ja! Hunden trak mod huset. Der var lys i køkkenet. Jeg så en skygge. Henrik så op. En skygge? Ja! En bevægelse. Som om nogen gik rundt. Rapporterede de det? Spurgte Anna. Jeg nævnte det, sagde Mikkel. Men de sagde, at jeg måtte tage fejl. Anna noterede det. Hun mærkede den velkendte fornemmelse. Når små detaljer begyndte at danne et mønster. Tilbage på stationen gennemgik de materialet igen. Henrik fandt de gamle afhøringsnoter frem. Der var en anden ting, sagde han. En kvittering. Anna så op. Hvilken kvittering? Fra tankstationen. Lars købte benzin kl. 23:47. Anna stirrede på ham. Det er efter det officielle dødstidspunkt. Henrik nikkede langsomt. Den blev arkiveret. Aldrig brugt. Der blev stille mellem dem. Hvis han var i live efter midnat, sagde Anna, så betyder det, at han blev dræbt senere. Og så er gerningsmanden en anden. Henrik lænede sig tilbage. Og nogen ønskede ikke, at vi fandt ud af det. Anna lukkede mappen. Hun følte ikke triumf. Kun alvor. Lad os se på dem, der var i nærheden den nat, sagde hun. Dem, der ikke blev afhørt grundigt. Henrik nikkede. Byen har ændret sig. Men minderne er der stadig. Udenfor slog vinden mod stationens facade. Et ur slog langsomt time. Tiden, de havde overset dengang, var begyndt at tale. De begyndte med listen. Navne skrevet med sort blæk på et ark papir, nogle med adresser,
Andre kun med korte noter i marken. Mennesker, der på den ene eller anden måde havde krydset Lars Holms liv i de sidste uger før hans død. De fleste var blevet afhørt. Nogle kun én gang. Andre slet ikke. Anna sad ved skrivebordet og sorterede papirerne. Hun arbejdede langsomt, metodisk, som om hvert navn krævede respekt. Det er ikke dem, vi kiggede på mest, sagde hun. Det er dem, vi næsten ikke kiggede på, Henrik nikkede. Fordi de ikke passede ind i fortællingen. Fortællingen havde været enkel dengang. En ensom mand. Økonomiske problemer. En konflikt, der var gået galt. Det var let at lukke sagen på den måde. Let at forklare. Let at glemme. Anna stoppede ved et navn. Eva Lind, sagde hun. Henrik så op. Hende husker jeg. Hun blev afhørt, sagde Anna. Men kun kort. Eva Lind havde været bibliotekar. Hun havde boet 2 gader fra Lars. Ifølge noterne havde de kendt hinanden perifert. Lånt bøger. Små samtaler. Intet mistænkeligt. Men se her, sagde Anna og pegede på en dato. Hun afleverede en bog til ham 3 dage før hans død. Henrik læste titlen. En gammel samling af lokale avisartikler. Historisk materiale, sagde han. Bayerns arkiv. Præcis, sagde Anna. Hvorfor skulle han låne den? De kørte til biblioteket samme formiddag. Bygningen lå tæt på torvet, lidt tilbagetrukket, som om den ikke ønskede at tiltrække sig opmærksomhed. Indenfor var der stille. Den slags stilhed, der var tung af koncentration. Eva Lind stod bag skranken. Hun var i slutningen af 50'erne nu. Hendes hår var samlet i en stram knold, hendes blik vaksomt. Jeg troede ikke, I ville komme, sagde hun, da hun så dem. Vi har nogle spørgsmål, sagde Henrik. Hun nikkede. Det har I altid. De satte sig ved et lille bord mellem reolerne. Husker du Lars Holm? Spurgte Anna. Eva tøvede et øjeblik. Ja, husker det, hvad han lånte kort før sin død. Eva foldede hænderne. Han spurgte efter gamle artikler. Noget om havnen. Om en ulykke. En ulykke, gentog Henrik. En drukneulykke, sagde Eva. For mange år siden. En ung mand. Sagen blev hurtigt afsluttet. Anna mærkede en svag spænding i kroppen. Kan du huske navnet? Eva rystede på hovedet. Men Lars virkede insisterende. Som om han ledte efter noget bestemt. Talte han med dem om det? Spurgte Henrik.
Kun lidt, sagde Eva. Han sagde, at sandheden havde det med at forsvinde her. De forlod biblioteket uden at sige meget. Udenfor var himlen blevet klarere, men luften var stadig kold. Hvis Lars gravede i gamle sager, sagde Henrik, kan det have gjort nogen nervøs. Anna nikkede. Og hvis det hænger sammen med hans død, er det ikke bare et tilfældigt mord. Tilbage på stationen fandt Henrik endnu en mappe frem. Han. En drukneulykke ved havnen. Anna læste overskriften. En ung mand. Officielt en ulykke. Ingen misstanke om kriminalitet. Byen har lange minder, sagde hun lavt. Men også lange tavsheder. Henrik lænede sig frem. Hvis Lars fandt noget, han ikke skulle finde, så blev han et problem, afsluttede Anna. De så på hinanden. Ikke med spænding. Men med den rolige erkendelse af, at sagen var større, end de først havde troet. Udenfor gik folk forbi stationen. Levede deres liv. Uvidende om, at gamle spørgsmål var ved at blive stillet igen. Og denne gang ville svarene ikke blive ignoreret. Havnen var byens hjerte, men også dens hukommelse. Den lå der, som den altid havde gjort, med slidte pæle, rustne rækværk og både, der knirkede svagt i vinden. Der var steder, hvor træet var blevet udskiftet, hvor beton havde erstattet gamle planker, men under overfladen var alt bare stadig på det, der var faldet i. Anna og Henrik gik langs molen uden at sige noget. De lyttede. Til vandet. Til vinden. Til de fjerne lyde fra fiskerbådene, der gjorde dig klar til endnu en dag. Det var her, sagde Henrik til sidst og standsede. Han pegede mod et bestemt område. Drukneulykken i 1998. Anna så ud over vandet. Det var roligt nu. Næsten blankt. Men hun vidste, hvordan det kunne ændre sig. Hvordan noget kunne forsvinde her uden at efterlade spor. Offerets navn, spurgte hun. Jonas Eriksen, sagde Henrik. 30 år. Arbejdede på havnen. Fundet i vandet tidligt om morgenen. Vidner? Spurgte Anna. Et par stykker. Ingen så noget direkte. Det blev vurderet som en ulykke. Anna knælede og rørte ved en af de gamle pæle. Træet var ru, fyldt med små hak og mærker. Hvis Lars fandt noget om den sag, sagde hun, kan det have ændret hans egen. Henrik nikkede. Jonas havde også forbindelser. Til hvem? Spurgte Anna. Til folk, der stadig er her. De opsøgte den gamle havnefoged senere samme dag. Han boede stadig i byen, i et lille hus tæt på vandet. Hans navn var Poul Nørgaard, og han havde været ansvarlig for havnen i næsten 3 dive år. Jeg har svaret på de spørgsmål før, sagde han, da de satte sig. Hans stemme var træt. Og jeg har ikke mere at tilføje. Denne gang handler det ikke kun om Jonas Eriksen, sagde Anna. Det handler også om Lars Holm. Poul så op. For første gang tøvede han.
Lars stillede også et spørgsmål, sagde han langsomt. For et par uger før han døde. Hvad spurgte han om? Spurgte Henrik. Om en nat i november 1988, sagde Paul. Om hvem der var på havnen. Om hvem der skrev rapporterne. Anna mærkede kolden i rummet. Og hvad sagde de til ham? Det, der stod i papirerne, sagde Paul. Det, der altid har stået der. Henrik lænede sig frem. Var det hele sandt? Paul så væk. Sandhed er ikke altid det samme som det, man skriver ned. Der var en lang pause. Jonas faldt ikke i vandet alene, sagde Paul til sidst. Men det var nemmere at lade som om. Anna lod ordrene hænge i luften. Hvem var der ellers? Spurgte hun. Paul rystede på hovedet. Jeg siger ikke mere. De forlod huset uden at presse ham yderligere. Udenfor var vinden taget til. Bølgerne slog hårdere mod kajen. Han ved mere, sagde Henrik. Ja, sagde Anna. Og nogen ønskede, at det skulle forblive sådan. Tilbage ved stationen satte de sig igen ved Anna bordet lagde med Jonas mapperne. Eriksens sag ved siden af Lars Holms. Hvis Jonas' død ikke var en ulykke, sagde hun, og Lars fandt beviser for det, så blev han den Anna næste, så på de to navne. afsluttede Henrik. 2 liv. 2 sager. Forbundet af vandet. Og af stilheden. Udenfor faldt aftenen på. Byen tændte sine lys et efter et. Men i havnen forblev mørket tæt. Der var noget ved tavshed, Anna altid havde lagt mærke til. Ikke den naturlige stilhed, der fulgte med natten eller havet, men den menneskelige tavshed. Den, der opstod, når ord blev holdt tilbage, ikke fordi de var glemt, men fordi de var for farlige at sige højt. De begyndte med dem, der havde været unge dengang. Dem, der havde stået på kanten af havnen i 1998 og set mere, end de havde indrømmet. Den første, de opsøgte, var Thomas Bæk. Han drev nu en lille café nær stranden. Stedet var populært om sommeren, men næsten tomt nu. Han tørrede disken af, da de trådte ind. Jeg havde håbet, I ikke ville finde mig, sagde han uden omsvøb. Det handler om Jonas Eriksen, sagde Henrik. Thomas trak vejret dybt. Jeg ved det. Hvad så de den nat? Spurgte Anna. Thomas kiggede mod døren, som om han overvejede at lukke den. Jeg så et skænderi. 2 mænd. Jonas og en anden. Hvem? Spurgte Henrik. En mand, der havde indflydelse, sagde Thomas. En man ikke lagde sig ud med. Anna noterede det. Hvorfor sagde de ikke noget dengang? Thomas lå kort. Fordi ingen ville høre det. Og fordi jeg var bange. De forlod caféen med flere spørgsmål end svar. Næste navn på listen var en kvinde, der dengang havde arbejdet på havnen som kontorassistent. Hun boede nu i en lejlighed længere inde i landet. Hendes stemme var lav, da hun talte. Rapporterne blev ændret, sagde hun.
Ikke meget. Bare nok. Af hvem? Spurgte Henrik. Af folk højere oppe, sagde hun. For byens skyld. Anna mærkede en velkendt kulde. Og Lars Holm fandt ud af det. Kvinden nikkede. Han spurgte mig også. Jeg bad ham lade være. Men han gjorde det ikke, sagde Henrik. Tilbage på stationen sad de længe uden at sige noget. Vidneudsagnene lå foran dem som løse brikker. Der er et navn, der går igen, sagde Anna til sidst. Henrik nikkede. Ja! Kommunalbestyrelsesmedlemmet. Anna så op. En mand, der stadig sidder. Henrik trak vejret tungt. Han havde forbindelser dengang. Og nu? De vidste begge, at det, de var ved at afdække, ville skabe modstand. Ikke kun fra enkeltpersoner, men fra hele strukturer. Lars må have konfronteret ham, sagde Anna. Og nogen besluttede, at det skulle stoppe. Henrik rejste sig. Vi bliver nødt til at afhøre ham. Anna nikkede. Men vi skal være forberedte. Udenfor begyndte regnen at falde. Små dråber mod ruderne, som om byen selv forsøgte at vaske minderne væk. Men det var for sent. Sandheden havde fået stemmer igen. Rådhuset lå midt i byen, solidt og uforanderligt, bygget til at signalere stabilitet. Murstenene var mørke af alder, og flaget foran bygningen hang tungt i den fugtige luft. Anna og Henrik gik op ad trappen uden hast. Ingen af dem sagde noget. De vidste begge, at dette øjeblik ville sætte spor. Kommunalbestyrelsesmedlemmet hed Søren Kaldal. Han havde siddet i rådet i over 20 år. En mand, der var kendt for at tale om fællesskab, om byens bedste, om nødvendigheden af ro. Han tog imod dem på sit kontor med et høfligt smil, der ikke nåede øjnene. Jeg har ikke meget tid, sagde han og pegede på stolene foran skrivebordet. Men vær så god. Anna satte sig og lagde mappen foran sig. Hun åbnede den ikke med det samme. Vi genåbner sagen om Lars Holm, sagde hun roligt. Sørens smil stivnede en anelse. Den sag er afsluttet. Ja, sagde Henrik. Men det var også sagen om Jonas Eriksen. Der gik et øjeblik, før Søren svarede. En tragisk ulykke. Der er vidner, der siger noget andet, sagde Anna. Søren lænede sig tilbage. Vidner husker forkert. Især efter så mange år. Anna åbnede mappen og skubbede et dokument frem. Lars Holm stillede dem spørgsmål kort før sin død. Søren så ned på papiret. Mange mennesker stiller spørgsmål. Han lånte arkivmateriale, sagde Henrik. Og han talte med folk fra havnen. Søren lå dæmpet. Er det nu blevet en forbrydelse at være nysgerrig? Anna holdt hans blik. Det kan være farligt. Der opstod en stilhed, tung og anspændt. Ordet på væggen tikkede højt. Jeg har altid handlet for byens bedste, sagde Søren til sidst. Nogle gange kræver det svære beslutninger. Som at tie sandheden ihjel, spurgte Henrik. Søren rejste sig brat. Jeg tror, dette møde er slut. Anna lukkede mappen. Det er ikke slut.
Ikke længere. De forlod rådhuset med en følelse af, at noget var blevet bekræftet, uden at det var blevet sagt højt. Folk skyndte sig forbi dem med bøjede hoveder. Han er nervøs, sagde Henrik. Ja, sagde Anna. Og nervøsitet kommer sjældent uden grund. Tilbage på stationen gennemgik de afhøringen igen. Hvert ord. Hver pause. Han indrømmer intet, sagde Henrik. Men han afviser heller ikke forbindelsen, sagde Anna. Han skjuler sig bag byens bedste. Henrik så ud af vinduet. Hvis han er involveret, har han haft hjælp. Anna nikkede. Og nogle af dem er stadig her. De vidste, at næste skridt ville være det sværeste. At finde beviser, der ikke længere burde eksistere. Udenfor slog regnen mod asfalten som en langsom nedtælling. Arkivet åbnede sig ikke let. Anna havde lært, at det, der manglede, ofte sagde mere end det, der var bevaret. Hun stod foran reolen igen denne gang med handsker på. Mæpperne var ordnet, men der var huller i rækken. Små spring i årstal. Notater, der henviste til bilag, som ikke længere fandtes. Her, sagde hun og holdt et ark op. Henvisning til en havnerapport. Bilag C, Henrik bladrede. Bilag C er ikke her. Nej, sagde Anna. Og det burde være. De bad om adgang til det centrale depot. En ældre administrator fulgte dem gennem en korridor, der lugtede af papir og metal. Han talte ikke meget. Parket the blood. I en kasse mærket 1990, diverse fandt de det. En rapport med en løs hæfteklamme. En håndskrevet note i marken, næsten udvisket. Tidspunkt ændret, læste Henrik. Initialer. Anna tog et foto. Det er manipulation. De sammenholdt rapporten med den officielle tidslinje. Små forskydninger. Et kvarter her. 20 minutter der. Nok til at gøre et vidne irrelevant. Nok til at gøre en bevægelse usandsynlig. Hvis Jonas ikke faldt, sagde Henrik, og så blev han skubbet. Og hvis nogen så det, sagde Anna, blev deres ord gjort ubrugelige fra den nat. De fandt også noget andet. Et opkald, der var registreret, men aldrig fulgt op. En anonym stemme. Et navn, der blev hvisket og derefter streget over. Henrik lukkede øjnene et øjeblik. Det her ændrer alt. Det ændrer det, der kan bevises, sagde Anna. Ikke nødvendigvis det, der kan indrømmes. De vidste, at dokumenterne alene ikke var nok. De manglede forbindelsen til Lars. Noget konkret. Noget, der bandt fortid og nutid sammen. Lars' hus, sagde Henrik. Vi har ikke været der siden dengang. Huset stod stadig ved kanten af havnen. Tomt nu. Vinduerne var dækket af støv, men døren gav sig efter et pres. Indenfor var luften tung.
I et skab fandt Anna en mappe. Avisudklip. Noter. En liste med navne. Nogle var streget over. Et navn var cirklet ind flere gange. Søren Kaldal. Der lå også en USB-nøgle. Henrik holdt den op i lyset. Hvis det her virker, på stationen åbnede de filerne. Scannede dokumenter. Optagelser af samtaler. En stemme, der talte om byens ro. Om nødvendigheden af at rette en historie. Anna lænede sig tilbage. Lars vidste, at han var i fare. Og han fortsatte alligevel, sagde Henrik. De så på hinanden. Ikke med tilfredshed. Med tyngden af det ansvar, der nu lå foran dem. Udenfor var natten faldet på. Havet var usynligt, men dets lyd var der stadig. Det, der var blevet skjult, var nu fremme. Og det ville kræve mere end mod at gøre noget ved det. Modstanden kom ikke som et chok. Den kom som en kulde, der langsomt trak ind gennem væggene. Allerede næste morgen lå der en besked på Henriks skrivebord. Kort. Uden afsender. Sagen er lukket. Brug ressourcerne fornuftigt. Han læste den 2 gange og lagde den derefter i skuffen uden at sige noget. Anna bemærkede det alligevel. Hun gjorde altid. Der er blevet ringet, sagde hun stille. Henrik nikkede. Flere gange. De arbejdede videre, men dørene omkring dem var begyndt at lukke sig. Forespørgsler blev besvaret langsommere. Adgang blev forsinket. Små administrative hindringer, der tilsammen dannede en mur. Det er her, sag og dør, sagde Henrik. Ikke med et brag. Med ventetid. Anna sad foran skærmen og gennemgik filerne fra USB-nøglen igen. Hun stoppede ved en lydoptagelse. En samtale fra flere år tilbage. Stemmen var dæmpet, men ordene klare. Hvis det kommer frem, sagde stemmen, falder mere end en. Hun gemte en kopi på en ekstern disk. Vi skal sikre det her. Samme eftermiddag blev de kaldt ind til stationslederen. En mand, der havde været deres overordnede i årevis. Han lukkede døren bag dem. Jeg forstår jeres engagement, sagde han. Men I bevæger jer ind på følsomt område. Sandheden er følsom, sagde Anna. Han sukkede. Der er hensyn. Hensyn til hvem? Spurgte Henrik. Stationslederen svarede ikke direkte. Jeg beder jer om at være forsigtige.
Da de gik derfra, var det med en klar fornemmelse af, at linjen var trukket. Ikke officielt. Men tydeligt. Vi har stadig vidner, sagde Anna. Og beviser. Og modstand, sagde Henrik. Den kom også fra byen. Blikke, der blev vendt væk. Døre, der ikke længere åbnede. Rygter. Nogen havde set dem ved havnen. Nogen havde hørt, at de rodede op. Byen beskytter sig selv, sagde Henrik, da de kørte hjem i skumringen. Anna så ud mod vandet. Det gør sandheden også. Den aften gik de hver til sit, men arbejdet fulgte dem. Anna sad længe med noterne. Hun skrev tidslinjen om. Fjernede antagelser. Lod kun det, der kunne dokumenteres, stå tilbage. Henrik ringede til en gammel kontakt uden for byen. En anklager, han havde kendt i årevis. Han sagde det ikke meget. Kun nok. Send mig det, I har, lød svaret. Brudlinjen var trukket. Ikke længere kun mellem fortid og nutid, men mellem dem, der ønskede ro, og dem, der ikke længere kunne acceptere den. Udenfor slog bølgerne mod molen. Hårdere nu. Som om havet selv havde mistet tålmodigheden. Vidnet trådte ikke frem af sig selv. Det gjorde de sjældent. Anna fandt navnet i en gammel notesbog fra Lars' hus. En håndskrevet adresse. Et spørgsmålstegn i kanten. Ingen yderligere forklaring. Hun kendte fornemmelsen. Når nogen var blevet skrevet ned, ikke fordi de havde talt, men fordi de kunne tale. Adressen førte dem til udkanten af byen, hvor husene lå længere fra hinanden, og vejen blev smallere. En lav bygning med et skur i baghaven, og en bil, der ikke havde været kørt i længe. Døren blev åbnet langsomt. Manden, der stod foran dem, var i begyndelsen af fyrterne. Hans blik var vagtsomt, skuldrene spændte. Jeg har ikke gjort noget, sagde han hurtigt. Vi ved det, sagde Anna. Vi vil bare tale. Han hed Rasmus Højer. Han havde arbejdet på havnen i slutningen af 1990'erne. Kun kort tid. Ifølge papirerne var han flyttet kort efter Jonas Eriksens død. Jeg så jer ved havnen, sagde han og lod dem komme ind. Jeg vidste, det ville ske. De satte sig i køkkenet. Et ord tikkede højt på væggen. Hvad så de den nat? Spurgte Henrik. Rasmus tog sig tid. Han stirrede ned i bordet. Jeg så Jonas skændes med Søren Kaldal. Det var voldsomt. Anna mærkede en rolig tyngde.
Hvad handlede det om? Penge? Og noget andet, sagde Rasmus. Jonas vidste noget. Om regnskaber. Om ulovlige betalinger. Henrik lænede sig frem. Så hvad der skete? Rasmus nikkede. Jonas blev skubbet. Det var ikke planlagt. Men det skete, og de sagde ingenting, sagde Anna. Jeg blev truet, sagde Rasmus lavt. Jeg fik penge. Og jeg forlod byen. Der var ikke tårter. Kun en træt erkendelse. Lars fandt mig, sagde Rasmus. Han opsøgte mig sidste år. Han sagde, at han ville gøre det rigtige. Anna vidste jo, hvad der kom, før ordene blev sagt. Han fortalte Søren, at han vidste det, fortsatte Rasmus. Og kort efter var han død. De forlod huset med en erklæring optaget og underskrevet. Beviset de havde manglet. Ikke dramatisk. Men uigendriveligt. Tilbage på stationen ringede Henrik til anklageren igen. Vi har et vidne, sagde han. Og en sammenhæng. Svaret kom uden tøven. Send alt. Udenfor faldt mørket hurtigt. Byen virkede mindre nu. Mere skrøbelig. Anna så ud over havet. Lars gjorde det rigtige, sagde hun. Ja, sagde Henrik. Og nu skal vi gøre det færdigt. Det begyndte uden dramatik. Ingen sirener. Ingen løb gennem korridorerne. Kun telefoner, der ringede, og stemmer, der blev lavere, efterhånden som beskeden spredte sig. Anklageren havde accepteret materialet. Ikke med begejstring, men med den nøgterne alvor, der fulgte med noget, der ikke længere kunne ignoreres. Søren Kaldal blev indkaldt samme eftermiddag. Han ankom til stationen i en mørk frakke, med den samme rolige mine, han altid havde båret. Men Anna lagde mærke til hænderne. De rystede svagt, da han tog plads i afhøringslokalet. Henrik sad over for ham. Anna lidt til siden, med mappen åben. De ved, hvorfor de er her, sagde Henrik. Søren smilede kort. Jeg kan gætte. Anna lagde dokumenterne frem en efter en. Rapporten fra 1998. Den ændrede tidslinje. Lydoptagelsen. Vidneerklæringen. Sørens blik gled hen over papirerne. Han sagde intet. Jonas Eriksen døde ikke ved et uheld, sagde Anna. Og Lars Holm blev dræbt, fordi han vidste det. Stilheden trak ud. Uret tikkede. Byen havde brug for stabilitet, sagde Søren endelig.
Det var en anden tid. Det er altid en anden tid, sagde Henrik. Men handlinger forsvinder ikke. Søren lukkede øjnene. Ikke længe. Jeg skubbede ham ikke, sagde han. Men jeg dækkede over det. Og da Lars begyndte at stille spørgsmål, blev jeg bange. Bange nok til at lade nogen handle for dem. Søren svarede ikke. Det var ikke nødvendigt. Anholdelsen skete stille. Uden tilskuere. Uden overskrifter. Men rygtet spredte sig hurtigere end nogen officiel meddelelse. Byen reagerede i fragmenter. Nogle med vrede. Andre med lettelse. De fleste med tavshed. Samme aften gik Anna og Henrik ned til havnen. Ikke for at fejre noget, men for at afslutte det, der var begyndt der. Vandet var roligt igen. Som om det havde ventet. Tror du, det ændrer noget? Spurgte Henrik. Anna tænkte sig om. Det ændrer det, der blev løjet om. De stod der et øjeblik længere. 2 mennesker i en by, der langsomt lærte at huske igen. Efterspillet kom langsomt. Som ringe i vandet, der først længe efter afslører, hvor stenen ramte. Avisen bragte historien i en nøgtern tone. Ingen store overskrifter. Ingen billeder af håndjern. Kun fakta. 2 dødsfald forbundet af løgne og fortielser. En mand, der havde haft magt, og som havde brugt den til at bevare roen, ikke sandheden. Byen reagerede forskelligt. Nogen talte lavmældt om, at det var på tide. Andre rystede på hovedet og sagde, at fortiden burde være blevet, hvor den var. De fleste sagde ingenting. De gik på arbejde, handlede ind, så ud over havet, som de altid havde gjort. På stationen blev mapperne flyttet. Lars Holms sag fik et nyt mærkat. Opklaret. Jonas Eriksens også. Anna satte dem side om side i arkivet, ikke af formel grund, men fordi de hørte sammen. Henrik stod i døren og så på. Der er en særlig vægt i de ord, sagde han. Opklaret. Ja, sagde Anna. Men ikke let. De blev indkaldt til samtaler. Med ledelsen. Med anklagemyndigheden. Spørgsmål om procedurer. Om hvorfor sagen ikke var blevet genåbnet før. Ingen pegede direkte. Ingen tog hele ansvaret. Det var heller ikke det, der betød mest. Det, der betød noget, var, at det nu stod skrevet.
En eftermiddag gik Anna forbi Lars Holms hus igen. Døren var stadig låst, men vinduerne var blevet vasket. Nogen havde lagt blomster på trappen. Ikke mange. Bare nok. Henrik mødte Rasmus Højer igen, kort da han var inde for at afgive sin sidste forklaring. Manden virkede lettere nu. Ikke fri. Men mindre tynget. Jeg skulle have talt før, sagde han. Det gjorde du nu, svarede Henrik. Det tæller. Stationslederen kom forbi Annas skrivebord sidst på ugen. Han sagde det ikke meget. Lavede blot en hånd på mappen. Godt arbejde, sagde han. Ordene var enkle. Måske også tunge. Anna blev siddende efter, at de fleste var gået hjem. Hun skrev den sidste rapport færdig. Tidslinjen. Beviserne. Konklusionen. Hun fjernede alle unødige ord. Lod kun det nødvendige stå tilbage. Udenfor var aftenen klar. Havet spejlede lyset fra molen. Hun lukkede computeren og rejste sig. Sagen havde fundet sin plads. Ikke kun i arkivet, men i byen. Og i dem, der havde båret den frem. Stilheden efter en sag var aldrig tom. Den var fyldt med det, der ikke længere skulle siges. Byen virkede roligere i ugerne efter. Ikke fordi noget var glemt, men fordi noget var blevet anerkendt. Der var færre spørgsmål i luften. Færre blikke, der gled væk. Folk stansede lidt oftere ved havnen, som om vandet nu krævede en anden form for opmærksomhed. Anna fortsatte sit arbejde som før. Hun mødte ind tidligt, gennemgik rapporter, besvarede henvendelser. Men hun lagde mærke til små ændringer. Mapper blev åbnet igen uden modstand. Et vidne ringede tilbage, som om tiden nu havde givet plads. Henrik blev spurgt, om han ville søge en stilling i en større by. Han sagde nej. Ikke af loyalitet, men fordi han vidste, at nogle steder krævede, at nogen blev. De talte sjældent om sagen. Det var ikke nødvendigt. De havde begge lært, at afslutning ikke altid krævede ord. En sen eftermiddag stod de igen ved havnen. Ikke samme sted som før. Lidt længere ude. Vinden var mild. Der vil komme andre sager, sagde Henrik. Ja, sagde Anna. Men ikke alle vil kræve, at man går så langt tilbage.
Henrik nikkede. Det er ikke altid det nyeste, der er det vigtigste. De stod der lidt endnu. Så gik de hver sin vej. Byen levede videre. Ikke uændret. Men ærligere. År senere ville nogen måske bladre i arkivet og standse ved navnene Lars Holm og Jonas Eriksen. De ville læse rapporterne, se tidslinjerne, nikke over konklusionerne. For dem ville det være afsluttede sager. Men for byen var de blevet noget andet. En påmindelse om, at sandhed ikke forsvinder, blot fordi man vender sig væk. At tid kan skjule meget, men ikke alt. Og at stilhed nogle gange er det mest larmende af alt. Anna forlod stationen en aften, hvor havet lå spejlblankt. Hun standsede et øjeblik og så ud mod horisonten. Hun tænkte ikke på helte, ikke på retfærdighed som noget stort og dramatisk. Hun tænkte på arbejdet. På et stille spørgsmål. På at blive ved, også når det var lettere at lade være. Henrik slukkede lyset på sit kontor senere samme aften. Han tog jakken over armen og gik ud uden at se sig tilbage. Han vidste, at han ville komme igen næste dag. Og dagen efter. Det var sådan, tingene blev holdt på plads. Byen sov. Havet trak sig roligt tilbage og kom igen, som det altid havde gjort. Det bar på minder, men også på muligheden for at give slip. Sandheden havde fået sin plads. Ikke som en sejr, men som en nødvendighed. Og i stilheden efter lå der ikke længere skyld. Kun viden,